Vi skal kigge lidt på, hvordan du kan gøre din Facebook-profil mere sikker ved at bruge tofaktorsikkerhed. Når du er logget ind på din Facebook-profil, så går du op i højre hjørne og klikker på pilen herop og vælger indstillinger. Så skal du over i venstre side under sikkerhed, og så skal du vælge login-godkendelser. Og her skal du markere kræv en sikkerhedskode for at få adgang til min konto. Så får du en beskrivelse af, hvordan det virker, at hvis du bruger en ukendt browser, så bliver du bedt om en kode via din telefon, og som du så skal, når du har indtastet den, så får du så adgang til din konto. Tryk kom i gang. Så skal du vælge, hvilken telefon du bruger. Hvis du vælger Android, iPhone eller iPod Touch, så får du mulighed for at bruge Facebook-appen på din telefon til at generere sikkerhedskoder til når du skal logge ind. Hvis du derimod vælger andre, så vil du få en sms tilsendt hver gang du skal logge ind på Facebook fra en ukendt browser. Altså ikke fra din private computer derhjemme, der skal du gøre det én gang, og så husker den, at du har lov til at logge ind. Bruger du en anden browser et andet sted i verden, hjemme ved nogle venner eller noget, så vil du få en sms, eller du kan bruge din Facebook-app. Vi vælger at bruge Facebook-appen. Så trykker vi fortsæt. Og så får du en besked her om, hvordan du skal åbne Facebook-appen på din telefon. Og gå ind i menuen, vælge kodegenerator, og så aktivere. Hvis den allerede genererer koder og er aktiveret, så skal du trykke på min kode virker ikke på din telefon, og vælge nulstil. Derefter får du mulighed for at aktivere din app igen. Når du har gjort det, trykker du fortsæt. Og så skal du taste den kode, der nu vises på din telefon. Det gør vi her. Det virker. Trykker vi bekræft. Så får vi at vide, at nu skal vi sætte en alternativ levering af sikkerhedskode op. Og det er, hvis nu din mobiltelefon, din app på telefonen ikke længere virker eller noget, så kan du bruge i stedet en sikkerhedskode via telefon, via sms. Trykker fortsæt, og så sender den en sms til vores telefon, som vi så kan bruge. Vi indtaster koden. Fortsæt. En gang imellem bliver man bedt om så at indtaste sin adgangskode igen. Det gør vi. Og så aktiverer den sikkerhedskoderne. På Facebook vil den vente med at aktivere den fulde sikkerhed i en uge. Så du har en uge til at slå det her fra, hvis nu det af en eller anden grund ikke virker for dig. Vi kan også markere den her og sige, at vi vil gerne have, at vi bliver anmodet om de her koder med det samme. Sådan. Når du har aktiveret tofaktorsikkerheden på Facebook, så skal du lige gå ind og lave en lille ekstra sikkerhed for dig selv, så du er sikker på, at du altid vil kunne få adgang til din konto. Du går ind under sikkerhed igen og login-godkendelse, og så vælger du den her hent koder til brug, når du ikke har din telefon med dig. De her koder, dem udskriver du og gemmer et sikkert sted, ikke på din computer, men et sikkert sted printet ud. Det er koder, du så kan bruge, hvis din telefon bliver stjålet, hvis din telefon forsvinder, hvis du af en eller anden grund ikke længere kan få adgang til sms'er fra din telefon. Så har du de her sikkerhedskoder som backup til at komme ind i din konto.